og så er de nok nået til rent gastronomisk, kunne jeg forestille mig, at de i slutningen af jubilæumskagen med champagnen, inden de rejser sig for en kaffe, ja, er væk. Hvad tror du, vi er nået til? Vi skal også til at slutte det her. Ja. Regeringsjubilæum. Regeringsjubilæum. Det skal vi nemlig. Ja. Og vi skal sige farvel. Og det farvel, som du skal sige til TV2-seere, er en lille smule mere permanent, end det plejer at være. Og ved du hvad? Hvad er det? Det er vi mange, der er kede af. Jeg ved, der er mange derude, der er kede af det. Fordi at du er så godt selskab. Det er du ikke kun for seerne derude. Det er du også for os, der sidder her. Jeg har en medalje til dig. Den er fra TV2. Der står knus fra TV2. Du får altså ikke lige her. Jeg synes, du skal tage den. Værsgo. Tusind tak. Vi kommer til at savne ham her, ikke? Jo. Ja, ja, jeg skal lige tak til alle, og lad mig understrege, at jeg er ikke død. Jeg er i levende live, og jeg vil så også godt sige, jeg havde prøvet at slippe for at undgå at sige en anden grødkvalt farvel på fjernsynet, men det har I så bedt mig at gøre, og jeg vil bare sige tusind tak til alle sammen. Jeg har haft 21 vidunderlige år. Se, nu kommer der nogle flere her. Kom ind. Kom bare ind med jer. Jeg vil gerne have to børn, du skal. Hej. Hej alle sammen. Og mens alle kysser, yes, jeg kigger lige herover en gang. Hej, gamle drenge. Hej, Johans. Kys fra Johans Langkilde. Det gør du, det er. Ja, det gør jeg nemlig. Så vil jeg bare sige tusind tak for en lang weekend. Tak skal I have alle sammen. Det er jo næsten et gravsted, det her. Virkelig.